Hej, jeg hedder Lars og kommer fra firmaet WebJoiners. Vi har sammen med Landsforeningen Børns Voksenvenner flyttet hjemmesiden voksenven.dk til et nyt system. I denne her video vil jeg vise, hvordan du som administrator for en lokalforening kan oprette og redigere lokalforeningens sider. Det første vi skal gøre er at logge ind på systemet. Det gør man oppe i højre hjørne, hvor der står login. Klikker på login. Og så vil jeg prøve at logge ind som lokalforeningen i Hillerød. Jeg taster Hillerøds brugernavn ind og adgangskode og klikker på login. Så går jeg ind og finder Hillerøds sider under lokalforeninger og finder Hillerød. Ude i siden kan man se en menu over Hillerøds sider, og der er også en navigationsmenu med links, hvor man kan administrere lokalforeningens sider. Jeg vil nu vise, hvordan man opretter en ny side til sin lokalforening. Det gør man under Tilføj indhold, Lokalforeningsside. Jeg klikker her, og så får jeg en formular med forskellige felter. Det første felt er overskrift, og lad os sige, at foreningen har haft en workshop, som vi godt vil beskrive på den her side. Som overskrift. Det næste felt er sidens hovedtekst eller brødtekst, som vi kan taste ind her. Det kan være, at vi har lyst til at få et billede på. Det gør man ved at sætte cursoren på det sted, hvor man vil have sit billede. Klik på knappen op til højre. Så får man mulighed for at vælge en fil fra sin computer, og jeg vælger filen workshop. Så bliver billedet lagt op på serveren og lagt ind på siden. Det næste felt, vi skal udfylde, er det, der hedder lokalforening. Der skal man vælge, hvilken lokalforening siden skal høre til. Og vi starter med at skrive Hillerød, så finder systemet Hillerød. Og det næste felt er feltet menupunkt, og det bestemmer, om siden skal have et menupunkt ude til venstre. Jeg gemmer siden, og så kan vi se resultatet her. Vi kan se, at der er kommet et menupunkt ude i venstre side, som hedder Workshop 2014. Og siden ser således ud.